Santi? Zählen wir Zahlen. Benson. Sind der unser Megacool? Nein, nein, da. Na, jetzt gehen wir wieder mit. Der ja, und die Skin hätte ich. Den Kopier, der Barman Flappy Bird hat. Down. Die da wegen die mega Schellen hervor. Ja, und jetzt war es Samstag, die kostet ja richtig. Die kostet 3.500. Aber man kann fuppen, wie man schwer, udover at købe dem. Hvad er det? Man skal ikke det der capture flag. Der skal man skudde af en capture flag. Capture flag, hvad er det? Det er der, man skal have et tæt flag. Ja, så skal man flyve helt op i luften, og så skal man lande, og så tage flaget. Altså, man skal være op i luften, og så tage det, mens man ryger ned. Det er lidt svært, jo. Men der kan man dræbe ham, og så kroppen. Det er det der, hvor de koster så meget. Ui. Du ølsplukker. Ølsplukker? Hvad er det? Ølsplukker, det var, man kan også kalde det for spray. Det var, man gør sådan her. Og kunne helt mok med at skyde. Ølsplukker. Nu prøver jeg lige den her store grønne snak. Jeg tror, man flyver med den der. De der wings. Jeg tror ikke, man flyver. Jeg tror, at det flyver. Jeg tror, du kan flyve. Oh my gosh. Det er da ret nede, når den der vase på hovedet. Den fylder lidt på skærmen. Altså, jeg forstår ikke. Han bliver ved med at dræbe, som jeg kan se. Der er en hacker til stede. Hacker, og det er ikke mig. Oh. Oh my god, der er to mennesker. Jeg vil lige skyde af dem. Det er team hacks. Og vi er team boxface, eller hvad? Boxface? Ja, man er jo et boxface. Nå, boxhead. Din boxhead. Yes, vi er. Nej. Hvad vi gjorde så? Der står lose for mig. Der står win for mig. Hvorfor?